Du tager mig tættere på himlen, yeah. Du visker mit navn, som ingen har gjort det før. Og vores silhuetter hører sammen her i natten, baby, det er så vidunderligt. Så vink farvel til din tår. Vanvittigt, jeg ved det, men vi letter. Den tyngde lov afhæng her med mig for evigt. Yeah. Jeg har aldrig rastløs rundt i gaderne. Jeg vidste ikke, hvor jeg var henne. Tro mig, jeg havde brug for dig nu. Jeg er længere alene. Derfor jeg synger. Min baby så bangin', min bitch så beautiful. Du min verden, kun jeg ser ilddråbene i dine øjne. Min sol, mit måneskin, min line danser ind. Du min verden, kun du ser mig for mig, når vi er nøgne. Hey, hey, hey. Du har gjort mig til en bedre mand, den jeg var. Og jeg har bygget min evig sind, tak mig i din arm, lukker mig ind, yeah. Indtil jeg synger. Lad mig tage dig derop, hvor stjernerne bor. Dertil, hvor verdener de mødes, og drømme de går. Du som sendt for oven, og smuk som 1000 engle, der synger i kor. Og jeg solen bag skyerne, altid skarp, det er derfor de glor. Yeah, det er ikke 12 og skat, men jeg følger dig, jeg tjekker dig. Og jeg håber ikke de vækker mig, for jeg vækker dig ligesom en gemmeleg. Du holder mig varm, selv i snevejr. Jeg vil tage dig med alt, hvad det indebærer. Du er god for mig, som ingefær. Og jeg er bedre end de fleste, ingen blær. Rejsen er lige begyndt, vi to kunne rejse universet tyndt. Du er fly som et stjerneskud, og din dreng er frisk som peppermint. Shop en tur, se mig spændt. Baby, lad dit dankort blive derhjemme. Forlod i beton til mig i seng. I dag kan du godt glemme H&M. Fra dreng til voksen mand, men jeg er så træt af voksen ting. Jeg som bungee jump, det kunne kaste os ud. Hun er ved, hvor vi lander hen. Drømmene, her var vi uden dem. Kom svæv væk i min himmelseng. Med dig er jeg som Himalaya, tættere på himmelen. Du tager mig derop.